Jamal flagrer med armene. Jamal. Ikke noget frispark. Han er i hånden af Jamal. For Lamine Yamal. Løfter den over bagerst. Jamal kan gå ind i banen her. Fyrer af her. Lamine. Porto kommer her med et skud. Oyarzabal. Der rører han så bolden. Oyarzabal, og det er en god berøring. Lamine Yamal glider sit første. Andoyero, Michel Salgado. Så de har spændt franske landsholdsspiller Djokaev bag sig. Uden nedtagning af Lamine Yamal. Og det indlæg. Og der er han. Yamal igen. Stop op her, Yamal. Yamal her. Han er også ved at være en gammel mand, Yamal. Han er kun den 12. yngste spiller ved vinden, at Al-Owais spiller kun i den næstbedste række i Saudi-Arabien. Al-Hilal, men der var han træt af at sidde på bænken. Så der. Bedre. Yamal mod Porto. Igen i de her